Og velkommen til min London haul. Ja, jeg har været i London. Og ja, nu vil jeg vise jer, hvad jeg har købt. Jeg har set rigtig mange andre YouTubere lave sådan nogle hauls her. Så jeg har glædet mig til at lave min egen. Men lad os bare starte fra enden af. Jeg var i Accessories, eller hvordan man vælger at udtale det. Den her ankelkæde med et lille hjerte på. Og den synes jeg bare var virkelig sød. Og den kostede 5 pund. 5 pund, ja. Som er 50 kroner. Så det var ikke så galt. Så jeg lige på igen. Og så købte jeg lidt mere. Og der var fået tilbud sådan noget 2 halskæder for 1 halskæde. Så jeg købte 2 halskæder. Jeg købte den her. Forkert vej. Sådan der. Den her, hvor der står L på for Diva. Og den kostede 4 pund. Og så det her hjerte, som kostede 5 pund. Ja, og det var det, jeg købte i Accessories. Så var jeg i... hvad skal jeg tage nu? Jeg var i The Making of Harry Potter, Warner Bros. Tour, hvor jeg købte det her, et Gryffindor halsterklæde, som ja, det var ret dyrt, synes jeg. Men det var det værd. Det synes jeg. Det er dejligt. Det er også ret... Altså, man kan godt have det på, men jeg tror ikke, jeg ville købe det, hvis det ikke var, fordi det var et Gryffindor halsterklæde. Ja, og det er lidt smule syg, så selvfølgelig skal jeg lige vende den her t-shirt om. Så købte jeg den her t-shirt, hvor der står Quidditch Hogwarts. Ja, jeg ville egentlig have købt den til min bror, men den var lidt dyr. Og så fandt jeg en anden til ham, og så tænkte jeg, at den var egentlig ret sød til mig. Og så købte jeg den. Ja. Yeah. Og halsterklæden kostede 27 pund, og den der kostede 23-24 pund, tror jeg. Jo, 23-24, ja. En chokoladefrø fra Finden. Den her ret flotte indpakning, synes jeg. Det var nok også... det var også indpakningen, ligesom Harry Potter indpakningen. Hvis man åbner den, så er der sådan en ret stor chokoladefrø, som jeg ikke kommer til at spise, før den løber ud næste år. Jo, den 23.3.2016, så... Og så får man sådan et kort med os, så fik jeg så Slytherin. Sådan en 3D-kort. Det er ret fint. Den kostede 8 pund. Så ret dyr, altså. Ret meget chokolade, man får. Og så købte jeg smagspænder, som er de her jelly beans, der er ligesom det der Bean Bustle, bare hvor der ikke er en god og så en dårlig, der ligner hinanden. Det er sådan gode og dårlige. Jeg har smagt nogle af dem. Græs er ikke så slemt. Det er ørevoks. Skulle lige sige. Sæbe er heller ikke så slemt. Så super jockey. Og der købte jeg også et masse. Eller ikke så meget. Sådan. Ja. Jeg købte flaskenegle. Det købte jeg 3 pakker. Og så, ja, nu har jeg selvfølgelig åbnet dem alle sammen og haft dem alle sammen på. Så jeg købte dem her, som er sådan en lyserød farve. Og så købte jeg dem her, som er dem, jeg er på nu. Vi har dem her i sådan mintgrøn, som er så rigtig søde. Og så købte jeg et sådan kontursæt, så man kan se det. Undskyld, jeg ikke kigger ind i kameraet, men det er fordi, jeg skal se, hvad jeg laver. Og det har så de her sådan 3 farver, bronzer og highlighter noget. Og så står der heroppe, hvor man skal lægge dem
Ja. Det var faktisk, hvad jeg købte i Superdrug. Neglene, de kostede, det var forskelligt. De her, de kostede, altså de farvede, de kostede sådan 7,5 pund, 8 pund, tror jeg. Og dem her, de kostede 5 pund, tror jeg. Man kunne få nogle dyre, men det var Superdrug, sådan et eget mærke. Man kan se sådan den lille fine stjerne her. Så de var lidt billigere. Så var jeg i Boots. Og i Boots, der købte jeg nylonstrømpebukser. Fordi at dem købte jeg også sidste gang, jeg var i England. Og så de var rigtig gode. Og så det var 5 par for 50 kroner. Så et par for 10 kroner, så det er fint. Og så købte jeg sådan Revlon. Lidt ting. Lipstick. Ja. Som er fint. Sådan her, og den er ret fin, synes jeg. Og det var sådan den sidste dag, jeg skulle have brugt de sidste penge, så jeg købte også sådan nogle Revlon lip balms, som jeg har hørt rigtig mange her på YouTube snakke om i alle mulige London, sådan ting, jeg nu skulle have nogle selv. Den her. Og den her. Og den her kan måske godt se sådan ret lyserød ud. Men det er den faktisk ikke, når den kommer på. Man skal lige sådan ja. Og de kostede 8 pund stykket. Og der var sådan noget 3 for 2. Så ja. Jeg købte noget mere i Superdrug. Glemte jeg lige før. Der købte jeg denne her læbestift fra Sleek. Ja, jeg kan få mange læbestift. Den er rigtig, rigtig lyserød. Og jeg fortryder lidt, at jeg ikke prøvede den på derovre, før jeg købte den. Men hvis nu man lidt op, så går det nok. Ja, så er jeg i Forever 21. Alle snakker om Forever 21, så Forever 21. Men jeg synes faktisk ikke, jeg kunne finde noget rigtigt derinde. Men selvfølgelig købte jeg noget alligevel. Jeg skulle have noget. Så jeg købte dem her. Sådan nogle hvide blonde shorts. De er rigtig søde. De var på udsalg til 8 pund. 8 pund. Det var okay. Ja, plus minus. Ja. Så var jeg i Primark. Jeg var i Primark. Og der købte jeg en masse. Det var så billigt. Jeg brugte 600 kroner i Primark, tror jeg. Jeg købte den her, som er sådan en dejlig cardigan til 5 pund kostede den. Så der er ikke dyrt. Og så købte jeg en masse t-shirts. Så skal vi bare starte fra en anden af. Købte den her t-shirt, hvor der står I'm 99.9% sure I'm a Disney princess. Og den synes jeg var rigtig sød. Så den købte jeg. Det var ikke min veninde, der sådan fandt den til mig. Ja, du skal se den her. Og jeg køber den. Den kostede 6 pund. Det gjorde alle t-shirtsene. Kostede 6 pund stykket. Nu ordensmenneske. Så købte jeg den her, som jeg synes er rigtig sød, som har nogle emojis på. Den synes jeg var rigtig fin. Og den havde jeg set på YouTube, inden jeg tog afsted. Og tænkte, at den skulle jeg bare have. Så jeg købte den. Så købte jeg er ret vild med Ariel, skal vi sige her, ikke? Så jeg købte den her t-shirt. I'm really a mermaid. Med Ariel på. Som jeg også synes var ret sød. Rigtig sød. Og den kostede også 6 pund. Jeg har altså ikke alle t-shirts, men alle t-shirtsene koster 6 pund. Så. Og så købte jeg den her. On Wednesday We Were Pink fra Mean Girls. Som jeg synes var sød. Og jeg er stor Mean Girls fan. Så ja.
Og så købte jeg en t-shirt mere med Ariel, hvor der står I woke up like this, fordi jeg synes, det var rigtig fint. Og så er der Ariel på. Og den sidste ting, jeg købte, det var den her. Den havde jeg også set på YouTube inden. Med de der 3 abesmiley på. Ikke høre, ikke se, ikke tale. Og den var også bare virkelig fin at se, og den må jeg have. Det er faktisk den eneste af dem, jeg sådan har gået med indtil videre. De andre, de ligger stadig i min skuffe. Så var jeg på Camden Marked. Så sagt nogle kjoler. Og den første, den her. Så var fin. Den fik jeg for 15 pund. 12,5 tror jeg, fordi Alberte, det var sådan noget 1 for 15, 2 for 25, og så delte med Alberte, så vi købte 2, eller en hver, og så betalte vi kun 12,5. Og så fik jeg den her, så jeg er virkelig, virkelig sød. Den fugle på. Den er fin, synes jeg. Den kostede 12 pund, eller den kostede 15, men jeg fik den ned på 12. Jeg er bare god til at prøve prisen her. Egentlig ikke. Og så købte jeg den her, som er sådan lidt svær og sådan simpel, og sådan har den sådan noget strut her. Og den var bare virkelig, virkelig fin, synes jeg. Det var den første kjole, jeg købte. Så ja, den kostede 18 pund. Og så købte jeg en sweatshirt, som er den her Starbucks coffee sweatshirt, fordi jeg kan meget godt lide Starbucks. Og så fandt jeg den til 10 pund, og så købte jeg den. Den er super fin. Købte jeg også på det der marked. Jeg har også været i Body Shop. Det kommer lidt til lidt. Og så købte jeg faktisk noget mere i Accessorize. Jeg laver det igen. Jeg købte 2 læbepommader. Sådan nogle med duft eller. Ja. De var fine, og jeg kan godt lide læbepommader, så jeg har ret mange læbepommader. Hvilket også gå ind til Body Shop, for der købte jeg også læbepommader. Der købte jeg 3 læbepommader. Der er sådan en hvid en, og en rød en. Den er ikke så rød, når den kommer på læberne. Og en sådan en pink en. Sådan en matte pink. De kostede 3 pund stykket. Og der var sådan noget 3 for 2. Så jeg købte 3. Og så fik jeg dem for 6 pund. Jo. Oh my god. Jeg er dårlig til at regne. Det var så det, jeg købte i London. Jeg håber, I kunne lide videoen, så den nok er meget lang. Jeg undskylder, at der ikke har været så mange videoer op sådan for nyligt, men mig og Alberte, vi har begge to ret travlt med skole, og altså noget, så virkelig tid til at lave videoer hele tiden. Men vi vil selvfølgelig, altså, den er stadig i live, kanalen. Den skal bare lige, altså vi skal bare lige have sådan overskud. Mit hår. Overskud tilbage til lige at lave videoer. Så ja, det var alt. Jeg håber, I vil se videoen, så den er rigtig lang. Well.